vi igen et kæmpe trafikknudepunkt. En langdistancetog. En masse busser. Og metro 4. Helt kolossalt, hvad der kører af busser. Der kommer en bus hver 15. sekund og læser af. Kalendfølgen, den kører ned til der, hvor jeg skal ned. Og det gør den der også. Så der er aldrig problemer med at komme ned til metrostationerne. Det er jo bare stå på en bus. De kører overalt. Hele tiden. Og metro 4 kommer ind hver anden minut. Med sådan en portion der. Saxofonmanden, han. I sin katedral. Det er hver andet minut, at der kommer sådan en portion. Og det er her, jeg har været på ekspedition til Kalendfølge.